Du kan se mig dukke op, flyvende i en C-63 coupé. Har en bunke klovne i hælene, og de kan ikke følge med. Og de kan ikke følge med. Har en bunke klovne i hælene, og de kan ikke følge med. De vil have mig ind bag en væg, spørg mig ind og aldrig se mig igen. Ryger, du kan hente din ven. Der er ham, I kan sætte jer på den. Ej, der er garanti på, jeg holder mit dår. 25 timer i et døgn, min bror. Tro mig, det er ikke alt, der kan sidde ved mit bord. Har ikke tid til de klovne, der kun snakker lort. Easy Bronco, vi kørende. Hvad for noget, jeg tøvende? Op i alle sammen, er jeg bedøvende. Du kan se mig dukke op, flyvende i en C-63 coupé. Har en bunke klovne i hælene, og de kan ikke følge med. Og de kan ikke følge med. Har en bunke klovne i hælene, og de kan ikke følge med. Nu om dagen, det er så nemt at blive kendt. Ingen original, bror, de skriver ikke selv. Hvorfor skal jeg lytte, når de prøver at fortælle mig historier, de aldrig nogensinde har været igennem. Fuck det, der er rene, det med det, de kan. Så fint. Hold så kæft. Tigger. Det smager rigtig godt. Hvad er det, der smager godt? Tasty cheese. Ja, okay. Jeg tror, vi har en åbner der. En oplukker derinde? Ej, det tror jeg ikke, de har. Hvor skal vi have en? Derinde. Prøv at gå ind og spørge. Idiot. Der er en fra, sikkert. Der er nok ikke til selv. Nej, se. Tror jeg det heller ikke. Der er ikke åbent nogen steder. Jeg har en militær, ja, så det er meget sygt. Okay. Og så må vi køre hjem og fikse. Hjem og fikse? Jamen, jeg siger heller ikke oplukker. Hvor har de oplukker henne i skive? Kan du købe bare en lille oplukker, søg? Det er nok anstrengt. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er virkelig anstrengende. Hvad er det, du dufter af? Det dufter oplukker. Så er det regnet ned. Goddag, Oscar. jeg kan se, at du fik en oplukker i dag. Hvordan har du med det? Jamen, det er sådan noget fantastisk. Jeg har ønsket mig hele mit liv, og jeg ønsker mig med det med familie. Så skal vi have en mukhaj. Det smager godt. Den skal være der. Så Oscar, han har også sådan. Dejlig mokai. Det er hygge, og det er bare midt om natten, og så er det bare mængde bag. Nu skal vi se parkourmesteren, Oscar. Nu er det mit tur til at vise, hvad jeg kan. Ja, han skal parkour ud over der. Skynd dig nu for helvede, det er jo ikke for sjov det her. Man kan slet ikke se ham, jeg følger med. Jeg kommer sgu da med for helvede. Hvad tror du selv? Ej, jeg er ved at falde i! Nå, du skal lige sige til, hvad du synes om din parkour. Hvem kommer så først tilbage på det? Parkour! Parkour ned i vandet, det er altid godt. Især hvis man falder i. Tilbage til skolerne, og så skal vi lige have en dejlig drik. Hvad siger man så, Oscar? Det bliver en yoghurt. Ja, lige præcis.